vi så noget der? Stridammer. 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 Nostradamus. Kommer en vist derfra. Det er masses jakke under den ærmer eller hvad? Så tænd dog! Kan det afspilles på andre end den her? Jamen, der ligger på den. Der ligger på den her? Der ligger på den der. Skal jeg kontakte Alfred? Jeg ved, det sagde den ikke, hvad fanden er. Ja, den var meget. Den nok strøm, men det har vi jo så tæt. Det ved jeg jo også. Jo, men er det nu også den her? Sidder den ordentligt sammen der? Ja, det tænker jeg også lidt sådan. Den ser god. Ja, det spolerede lidt, da jeg har sat sammen i dag. nej, det skal nok komme. Det er godt. Der er lys i den nu. Ja. Ja. Ja, det kan du da. Som det kan. Det var bøvses jo. Hvad sagde du? Ja, tag den derude. Ja, det har jeg hørt. Det skulle hjælpe. Det sagde det i. Det sagde det i Elgiganten. Ja, det skulle noget meget lort, det virkede lige før. Så er der en lampe mere, der lyser. Så for Jensen! Yes, sir. Systemet, det fortsætter meget, det gør det. Sådan der, så tror jeg godt, du kan klare den. Yes. Nå, Alfred. Og her har vi kaptajn. Eller rekrut. Gustav, kan I se? Kan I se? Ja, det er sgu lige over. Yes, sir. Det ligger der. Sådan ligger landet. Ham havde jeg i lære. Flot fyr ellers. Ja, det er han da. Smuk er han. Smuk er han. Her har vi vores anden kaptajn. Her er Mads Nevig Terkelsen. Nej, Stuart. Du er bøvser, eller hvad? Yes, og dem havde jeg så i lære. Det lærte vi meget af. Os alle 4, 3. Yes. Jo, ja. Det er nu sket det, at det startede sådan. Men nu ligger landet sådan, at de ligger derude i landet. Ligger og høvler den. Hvad det nu gør. Ja, ære være deres minde. Og så her har vi det næste billede. Ja, vi havde en bitte drukneulykke på vores første opsætning. Og det endte sådan her. Jeg kan ikke se, det er Gustav. Herr Sonnesen, der ligger der og væltede omkuld. En svagdrikker, sagde jeg. I skal lære at holde til det. Jeg kan da godt se, at deres hyre for 100 kroner i timen, den rækker sat på lagt, hvis man går i bordet efter en kasse bajer. Og det næste billede her, det forestiller. Nej, det var som, nej, så havde det været Mads, der lå. Det var så Gustav Sonnesen under, ja, som ligger der, godt død. Gik fast i en julebryg. De vågnede så op, bevares, det gjorde det da. Vi fik en bitte sjus, hyggede os, fik nogle bajer, som det ses. Og der skåles. Stadig lidt ud af den. Onkel Støverderen sagde, tag noget antapus, det virker. Og da vi havde drukket os mod til det, så skulle jeg ud og undervise dem, hvordan guder transporteres. Ja, det foregår sådan, at man sætter sig på sådan en maxipuk fra, jeg ved, i 73. Det var sådan onkel Støver, der lærte det i sine gamle dage. Jeg husker tydeligt, pappa han sagde til mig. Støver, du er sgu en fin søn. Du skal lære at køre ordentligt på den cykel. Jeg så, du kørte over for rødt i dag, så nu tæver jeg dig. Det er din mus.
Buk dig. Ja, hans minde igen. Og det var, ja, det er Gustav og Mads, henholdsvis, ja, på samme knaller godt nok, men de var derude og tage den på en bedre tur rundt i hjemmet. Og der laves, ja, det hygger sig, det gør det der. Ja, du fanden om det hygger sig. Det der minder mig sgu en gang, om da jeg var nede ved Suttesolvej. Hvor satan, man kan sgu være. Ja, der er i udstudning der, og det går nas. Så har vi her, selvfølgelig når man har været under pres, fået en masse fremdrag, grød og nogle bajer, så skal man da, det skal man bevares, det skal man da 1, 2, 3, så skal man da. Og der drikkes, det gør bevares, det skal jo holdes i træning, og det skal bare ned, det må jeg. Ja, det, han brød sig ikke om det, du. Han kylede flasken efter mig. Mads Terkelsen øver sig. Jeg har jo sagt, de skal holde sig i form jo. De forstod det. Det gjorde det. Det betyder, at træningen har virket. Så de holdt sig i form med små gule slotsbajer og træsprit. Ja, det røg op igen på tøsen der. Ja, det er det, jeg siger. Hvis du ikke kan drikke små gule, så drik mere, så du vender dig til det. Og resultatet. Han fortsatte, det gjorde han bevares. Ja, jeg vil lære dem at lave knop. Det foregik sådan. Her har vi Gustav Sonnesen, hængt op i den fine lykke, jeg bad Mads Terkelsen om at lave. Og Mads Terkelsen, han gør det på sømandsvis, flad og grin med en pegefinger. Det endte sådan. Ja, og hvad er hans minde? Ja, yes sir. Så jeg vil godt have, at I lægger mærke til det. Til det her billede her. For det der sker, det. Lige skibskabsskole. Ja, det jeg lægger mærke til på dette billede er, at kaptajnens knap er ikke knappet. Ja, så ender det jo sådan. Det var altså, det gør det der 1, 2, 3, det gør det der. Ja, det tog så lidt overhånd. Ja, yes. Ja, der har vi rekrut Mads, der ligger glødende forsømt i sneen. Og ja, det var en meget fed fest. Det er slet ikke det. Og det var hyggelige mennesker bevares, det var. Ja. Det minder mig om Dissens geisha. Nej, det skulle det der ludersminkede luderbørn fra Kinesiens land. Nej, gøjser, det var det. Nej, men ja, det skulle da det, der hedder, når man står nede på Aalborg station i en ordentlig brænder. Ja, gejser, det var der, den var. Ja, det var dejligt. Ja, det endte ude i et hoved i sneen. Et hoved i sneen, bogstaveligt talt. Kaptajnen. Ja. Man skal jo banke noget skik ind i det satans unger. Bevares, det skal man da. Det var sådan, jeg lærte det af min pappa. Jeg husker det tydeligt, da jeg ikke havde knappet min skjorte. Pappa, han sagde til mig, Junior, knap din skjorte. Ja, så knappede jeg den, bevares, det gjorde jeg. Nu tæver jeg dig. Det gjorde han med hård hånd. Han gjorde mig sgu hårdhoved, pappa, det gjorde han. Især på ballerne. Ja, der var sgu en gang i min tegnebog 22 minutter, før jeg lagde mærke til det, du. Ja, så kan det gå, sådan kan det gå, bevares. Det går, livet går sin gang. Brændsår, piskesmæld, hvad kaptajnen ikke har været igennem. Ja, det var det. Hvad onkel Stewart havde til jer i dag. Så siger vi godt nok.